Hey, Thomas. Bye, bye. Jeg har prøvet på at adoptere et barn i 12 år. Hvad for noget? Det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi du er bødt? Ja, åbenbart. Er du sikker på, det er en god idé, det her? Nej, men nu er vi her jo ligesom, det er lidt sent at bare gå ud, ikke? Maria! Tænk på hende. Hvad? Det er problemet. Vi har 300.000 det der hus der, og skønhedssalon, og... Vi vil have penge på forhånd. Sænk problemer. Nå, peraí. Thomas, de tager for casa, salon, dinero. Sænk problemer. You and this girl, you have to sign this child's birth certificate, stating you as father. Jeg kan ikke se så meget Rosa. Som en lille Rosa. Prøv at se, hvor små hun er. Det må være, fordi hun har haft en rigtig flot far, tror du ikke? Du har ikke fået de der papirer underskrevet, ikke? Oh my God. Obrigada, Thomas. Det er det melhor presente que eu já ganhei. Eu sei o que você precisa. Det er kraftedmeløgn, Thomas. Det gør du bare ikke. Det var en lille smule. Hvad er det noget med, at hun knatter dig i numsen? Hold op med det. Hold op med det. Bare forstå, jeg synes bare, det er rart. Jeg har det rart lige nu. Lad være med at sige, at jeg ikke advarer mig. Sesamos asignados papéis. Então, vamos a una familia. Jeg ses papéis. Simpelthen. Nu er du blevet forelsket i en sort, alkoholiseret kvinde fra slummen. Jeg tror ikke rigtig, du forstår vores forhold. Jeg er jo sindssygt. Jeg kan ikke filme en palabra sua. Não, você é o gringo que tá querendo roubar meu filho. É que a gente era uma família. Eu não achei que era só um negócio. Era um negócio. Eu paguei pela rosa, porra.